Det er vi. Så tager vi lige et billede. Sådan. Det er blodtrykket i højre side. Det er stadigvæk nydeligt. Helt sikkert. Og... Wow. Hold op. I hjertet, så har vi så lappen, der er sat ind der. Kan se den? Ja. Det der, det er den der. Ja, det er Gore-Tex'en der. Og den er jo helt tæt. Der kommer ikke noget igennem. Det ser fint ud. Og så har vi Aorta-klappen, den som er hans egen. Den sidder derinde. Så vipper vi fremad, så kan I se, så ser det straks en lille smule anderledes ud, når vi kommer over i lungepulsåren. Så skal jeg spørge, om det var pulsåren, ja. Det er lungepulsåren her. Så. Det er jeg glad for, at jeg filmer det her. Okay. Så vi ser, at det er rigtigt, som jeg står der. Ja. Der er jo ikke nogen høj gradient henover det der klap der med 11 mm kviksølv. Det er fint. Tilbageløbet er også med lavt tryk, så der er et helt lavt tryk i lungepulsåren. Sådan her, så skal vi se, hvordan det er. Hvor meget utæthed er der med lige. Det er altså ikke... Er der nogen utæthed? Jeg er lidt tilbageløbet, i hvert fald den røde farve der. Ja. Men det er jo ikke det helt store. Nej. Det er det. Så det er farven her, ser vi jo ikke se. Men det var også den hjerteklap, hvor det faktisk bare var en ring. Det var den her ringmuskel, ja. Der blev skåret op. Ja, det er nemlig det. Nu skal vi se, så skal vi et andet sted. Nu skal vi et andet sted, vi har set den. Nu skal vi et du må gerne lægge sådan. Det er i orden, fordi jeg kan godt scanne dig lige. Så har vi igen venstre hjertekammer, Gore-Tex-lappen. Er overtaklappen ud i kroppen, ikke? Så har vi højre hjertekammer ind i lungerne der. Det er ikke kæmpestort, hans højre hjertekammer. Det bliver det formentlig med tiden, men det er ikke noget. Ser på hjertet? Ja, det er ikke noget. Det er dit hjerte, ja. Det er lige, hvad det er. Det er lige, hvad det er. Jeg har længe noget, vi selv kan gøre for, at det bliver større, vel? Dyrke noget mere sport? Nej, ja, man kan gerne dyrke sport. Altså, du kan ikke gøre så meget. Man kan sige, på en måde er det jo ikke ønskeligt, at hans hjerte bliver kæmpestor. Nej, det er det da ikke. Men han har det, som vi også godt ved, at nogen får en relativt stor kropspulsåreklap. Ja. Det har han. Det er jo sådan relativt ny viden, at den også hos palorer, som ikke er syg i det, som ikke er syg i det område egentlig. Ja, det er lidt synd, at det udvider sig. Så jeg skal lige have lavet nogle mål. Hvad siger du, at det er de ofterne, at den bliver stor? Ja, det bliver yngre. Men hvorfor udvider den så? Det er der ingen, der ved. Det er egentlig noget, som jeg har en aftale med, der hedder Peter Agergaard, og han skal være med til at undersøge det. Fordi vi har snakket om det her med at have George, om det ændrede hjertets måde at arbejde på. Jeg har sådan en lille mistanke om, at det nok